Jeg må opleve Stagebreakers. De der fyre der, de er ikke bare tight, de leverer også varen. Skidegod sang, der er kor på hele lortet. Jeg blev mærket et gamle John Bon Jovi-nummer. Og der er der wow, som de havde med. Så de covernumre, de spiller, lyder ufattelig godt. De kommer med super god energi, kommer med et stabilt sæt, og så leverer de topklasse musik. Stagebreakers, man. Check it out. WeEntertain.dk